Den digitale omstilling er vækstmotoren i mange virksomheder. Men jo mere viden, der bliver delt, jo flere data, der bliver genereret, og jo flere processer, der bliver digitaliseret, desto større krav, kompleksitet og eksponering af sårbarhed. Så hvordan håndterer man kravene og den komplekse sikkerhedsopgave? En opgave, der løbende kræver ny viden, specialisering, næsten uanset hvilken rolle vi udfylder i organisationen. Hos Globe Academy tilbyder vi en serie af kurser, hvor du kan lære om blandt andet risikostyring, governance, sikkerhed og compliance og beredskab. Vi har på det seneste også sat fokus på de eksisterende og kommende EU-direktiver og forordninger. Disse reguleringer vil sætte rammerne for risikostyring for mange af samfundets virksomheder, private som offentlige, mange år frem i tiden. Vi hjælper dig med at skabe et overblik og klæder dig på til arbejdet med implementering, så din virksomhed kan komme godt videre med at modne sin risikostyring.